Jakob Haugaard, I taber 3-0 her i Parken. Hvorfor går det sådan? Oh, det er et godt spørgsmål. Jeg synes, vi er godt med i første halvleg. Der synes jeg ikke, det er særligt fortjent, at de kommer foran. Lidt en tilfældighed. I anden halvleg sidder de egentlig okay på os. Og ja, overordnet set er de måske fortjent nok, men ja, vi mangler lige det sidste. Kommer bagud på et ærgerligt selvmål. Hvad er det, der sker i den situation? Jamen, det er en høj bold i bagrum til Cornelius, som vi havde forberedt os på, hvor han søger meget hen, og så på tværs, hvor den måske hopper lidt uheldigt foran Jim. Og så er det svært at gøre noget af banen. Det var en værre pløjemark, så jeg bebrejder ham ikke. Det var svært at lige opberegne boldens linje. Og ja, det er bare skide uheldigt. Nu er forspringet 8 point i stedet for 11 til FC København. Ændrer det noget for, hvad kan man sige, jeres efterår? Altså, det er jo aldrig sjovt at tabe kampe, kan man sige. Men når vi lige får sundet os lidt, så kan vi godt se tilbage på det her efterår med et smil på læben. Det er gået rigtig, rigtig godt, og det skal den her ene kamp selvfølgelig ikke ødelægge. Men som jeg siger, når vi lige har slugt den værste følelse her, så kan vi godt se tilbage på det hele med stolthed. Og altså, 8 points forspring, det er som en stadig fin nok.